Er der noget galt under din lille hue? Hvad er planen? Hvorfor spørger du mig? Du vil jo være boss. Nu har du muligheden. Godt så. Okay, jeg har en idé. Kom her! Aha! Nu har jeg dig! Hej, Gargamel. Jeg er herovre. Hvad? Er der 2 gammelsmølfer? Jeg tror, jeg fanger... Kom her! Kom så, gammel spølf. Bare vent til jeg er... Så er det tid til at hente skrækken. Sådan. Kom så, venner. Skynd jer. Kom tilbage med mine gammelsmølfer! Aldrig i livet, Gargamel. Det får vi at se. Vent til jeg fanger jer! Nu har jeg jer i små blå klumper. Er du sikker på det? Det hele er min skyld, gammel smølf. Hvis jeg ikke havde prøvet at være ligesom dig, ville intet af det her være sket. Jeg ville bare mærke, hvordan det var at være vigtig. Du skal bare være glad for at være dig. Alle i Smølfelandsbyen udfylder en vigtig plads. Ingen er mere eller mindre vigtig end nogen andre. Wow, du har nok ret. Jeg er vigtig. Sådan har jeg aldrig tænkt på det før. Jeg er også vigtig. Også mig. Ja, alle smølfer har en vigtig rolle. Ja, især mig, ikke? Ja, det er vigtigt, du klarer det.